Hello. Mid execute. Forward pass CT. Vi får første person herover. Sigter lige her. Hopper der. Lad os nok få brændt dem her, så de kan få pushet. Efter et par sekunder, så går han herover. Står her. Kaster frem med jump på der. Den lander lige her. Den får stoppet bagefter måden, den ligesom er gået. Så får den ligesom stoppet. Anden person, han står her med flash. Han går op her. Der er når vores første eller tredje person er klar her. Fordi så når han svinger, og der er en mål der, og en flash der, så bliver de både brændt, og så er de helt hvide. Skyder dem der. Efter han er svunget, så skal ham der lægge den der smoke. Så skal vi have anden personen, ham der har flashet. Han skal herover. Der var vi jump throw, eller løb jump throw. Herover til playground. Og bagefter så kan vi, mens der er den der smoke der, så får vi spiller 3 og spiller 2 til at kaste både granater, og så også en vi har nemlig en molotov også derfra og spiller 3. Så spiller 2 kaster en nade, og spiller 3 kaster en nade over mod. Hvis ikke de hører noget, så behøver de selvfølgelig ikke, fordi så er det sikkert B. Men ja. Og spiller 3 han kan finde ud af, om han måske vil gå B eller bare gå mod.